starten af april, fordi jeg skulle på den ene planlagt, ikke? Fik sådan på trøjen, ikke? Og på den anden ved siden af, ikke? Der stod surprise, ikke? Så står du hans ghost. Eller ghost? Ja, ja. Det er der jo også nogle gange. Nå, så Vester havde ligget øst på Anholdt. Ja, ja. Bare med. Fordi det er jo Vesterhed i forhold til Sverige. Nå ja. Ja, det er det, der ingen. Kan der ingen lænderne det også for Vesterhavet så? Nej, der er det Østersøen. Nå, okay. Det er god nok. Hey, snop. Hvad? Nå, bare fordi han er større end min. Ja, det er jo det eneste, jeg har. Jeg kan prale med dig i stand lidt. Føles det ikke bare lame, at man tager herop for at være på dejlig sommerlejr i et par timer, og så kan man køre hjem igen og sidde og videoredigere? Jo, inde i skyggen. Ja, det er sgu livet der. En på hver sin side af jætten, ja. Ellers du skal bare tage det. Den behøver du ikke at tage ud. Vi vil godt se de grønne vinger sat på den der. Det kan sgu da være, de passer. Ja, det er jo, jeg tror også det. Jeg tror også, man får nogle bedre flyvenskaber. Okay. Ja, det tror jeg. Sådan der. Åh, flyv med. Nu må jeg se, hvad der sker. Det er sgu da ok. Det passer næsten. Den vil garanteret få nogle bedre svæveegenskaber af det der. Det tror jeg. Men det er helt sikkert. Det bliver hurtigt det første bil. Så skal gøre andet end at sætte det på. Det skal jeg. Ja. Og ramme hul. Ja, ja. Det gjorde jeg. Jeg ved ikke, om jeg havde vist jer det. Hvordan jeg havde lavet styresystemet her til sideruret. Hvis jeg rundt, der bare sidder der, og så den der tap, der går i. Direkte ned i hornet. Okay. Det er fandme smart. Det er det nye med Lasse og Tylde, du. Jeg kan bare lige lære at sætte det sammen. Men det gik sgu da okay. Haps. Så. Skala starter det, ikke?
er der en bøffel, den bare lige over. Hver gang jeg kaster, så flyver på. Kaster hvad? Jeg har sådan en DVD-ting. Nå! Men jeg har sådan allerede taget en tosk, der er altid et eller andet andet, jeg kaster. Nå. Julelemmene, de er ikke skruet fast endnu. De er bare lige sat løs med en skrue. Ja, det er jeg skal lige kunne tage det med. Hvor fanden har du det? Det er det. Måske kan du kigge op igennem julen, og så den anden, man sidder heroppe i ryggen, så vi kan trække til 3 meter, om der er hjemme. Ja, okay, så sidder den lige ved den. Men den, vi sidder helt her. Ja, de sidder nemlig derovre. Og forholdsvis lange linden. Ja. Så godt lige. Det er ikke ret meget. Og vingerne, dem skruer du fast inden ja, fra julen? Inden fra julen af. Ja, så i den kloster. Ja. Sidder en M5'er der i. Hvad fanden er der en M5'er i, mand? Stop for salen, så kommer vi til at rige. Så for alt hvad for olie man bruger, så er der fra 45 til 100 kroner olie i sådan en dunk. Så den altså sådan dunk, ja, dem jeg flyver med der, det er cirka 300 kroner. Fordi at turbinen har kompressoren, og den skal nok finde ud af at få luften hen til sig. Den, og det vil ikke hjælpe performance at sætte nogle ordentlige dokter på, eller? Vi gør det på high speed, inden vi gør det. Og det har vi også. Jeg har nogle S, hvor det er fuldt dok. Og det giver noget på topfart. Men den her ikke, så den kan ikke blive hurtigt ligegyldigt, hvad du gjorde ved den. Så. Fordi videre med de her EDF'er der, hvis du ikke har dok på, så kan den nemt være en kløve. Nej, nej. Det giver 50%, hvis man har nogen dok. Ja. Det gør det ikke på turbinen. Jeg siger om nemlig, hvorfor der ikke er nogen folk egentlig at gå med ud af dokken. Ja, det er ikke til at komme væk, selvom man gerne vil. Det er noget, jeg har været.
Thank you.
på. Så du den lige. Nej, tag den i røven i stedet for. Det er selvfølgelig facehaven. Bare løft den op i siderådet. Det er bunden af siderådet. Ja. Ja. Sådan der. Der var lige en facehave. Skal jeg klippe det ud eller? Trækker den dem op i failsafe, eller hvad? Hvad? Trækker den dem op i failsafe, eller hvad? Jamen det burde den ikke. Den burde bare stå på hold, jo. Vi gjorde den ikke umiddelbart. Nej, det kørte jo slet ikke. Ja, det er sgu ikke lige. Jeg prøver at... Men jeg tænker på, hold kæft, den lægger olie, den her foran her. Jeg lige bliver nødt til at lægge den på ryggen, og så se, hvad fanden... Fordi det er blevet rigtig slemt nu. Fordi jeg har sikkert ikke den lovring alligevel, hva'? Så man
Det virkede i hvert fald. Jeg var nede og lavede facetape på det hele. Jeg gik ikke i facetape, men jeg testede facetape. Ja, det er piloten. Ja, plus to pinoteskruer også i bunden. Okay, er der to? Thank you.
For mig selv har den ret til. Ja, det er sjovt. Det gik fantastisk. Ja. Det var sgu godt. Ja. Og der er ild i cigaren. Dejligt med noget tid. Han ser lige at ryge Havana derinde nu. Helmut. Men det var vildt det der, at komme tæt forbi her, så ud, og så rullede. Og så ville jeg ikke give den her. Så snappede den lige rundt der. Ja, de sad bare i stedet.